Altså, du er faktisk det flotteste portræt. Ja, tak. Hvad siger du? Uanset. Jeg har en overtand. En Amse, yes! Det er mega kanon. Det ser ikke glad ud. Ej, du er, hvad er det? Lige så klog som ham der. Ingeniør på kø, Ham der, happy face. Der skal ikke så meget. Happy face. Yeah. 10 fishermen står der. 10 fishermen. Kom ud, det kommer. 10 fishermen. Det er ikke det samme som en GO. Ej, det er et gammelt kortklubudtryk. Det er noget lort. Det der jo faktisk er meget interessant ved Køge, det er jo, det kan I jo så ikke se nu, men vi er jo ved at lave et kæmpe lortebo. Lortebo. Lad lortebo. Altså nord for havnen. Hvorfor har jeg ikke set vores lortebo? Lortebo. Hvad siger du? Sagde du lorte? Jeg sagde jorddepot. Lortdepot. Jordepot. Nå. Som en